Hej. Kold canvas er dyt. Det har jeg sagt mange gange. Men jeg kender en, der hedder Lasse Birk, som ikke er helt enig. Han kan booke mellem 40 og 80 møder om måneden. Han bruger en helt særlig metode, og nogle af hans hemmeligheder vil han dele med os her i dag. Lasse? Ja? Kom over i den varme stol og luk op for alle dine hemmeligheder. Det sidder meget godt ud, gør det ikke det? Jeg har 5 tips, som jeg egentlig vil give med, som jeg synes folk skal fokusere og jagtage mere, når det er, de laver telefonsalg. Og tip 1, det er at bekendtgøre, at man er sælger. Altså, når man ringer op, så sig til at starte med, at du skal vide, at du taler med en sælger. Med et toneleje, som ligesom viser, at man respekterer den modpartens tid. Ofte så giver det lov til næste step, og det er at få lov til at sælge. Altså man spørger simpelthen, er det okay, jeg prøver at sælge dig, hvad det er, jeg kan, og så prøver at booke et møde med dig på baggrund af det. Mm. Ofte siger folk ja til det. Tip nummer 2, det er, når du endelig får lov til at sælge, så lad være med at produktbeskrive, men pitch noget inspirerende. Jeg sad i en virksomhed og solgte sociale medier, en managementplatform, og der havde de kunder som Coca-Cola for eksempel. Og mit pitch, det lød på, jamen, hvem end hos jer til en marketingchef for eksempel, hvem end hos jer kunne tænke sig at se, hvordan Coca-Cola arbejder med sociale medier via vores platform på et online møde. Det har intet med produktet at gøre, men det inspirerer kunden til at vil se mere. Tip nummer 3, jamen det er husk at være ydmyg, rolig og afslappet, når det er, du taler med et andet menneske. Vi bliver meget, meget folk, der taler meget hurtigt og er meget anspændte, dem har vi ikke lyst til at købe af. Tip nummer 4, det er husk at være dig selv. Rigtig mange, de påtager sig en sælgerrolle, som er totalt ødelæggende for salg. I kender det selv, når I bliver ringet op af en sælger. Vi kan ikke mærke personen igennem telefonen. Vi får ikke en fornemmelse af, hvem personens personlighed er. Og det er faktisk utrolig nemt ved at være sig selv. Så prøv at optage, når I laver nogle salg, og så prøv at tale til dem, ligesom I taler til jeres forældre eller jeres gode venner. Tip nummer 5, det er, lad være med at tale til nogen, som om I er bedste venner med dem. I skal ikke prøve at blive venner med folk i telefonen. I skal ikke prøve at nikke genkendende til noget af det. I skal ikke tale dem efter munden. I skal ikke snakke om vind og vejr. I skal komme til sagen og være korte, præcise, søde og rare, naturlige. Og det er egentlig bare det, som jeg vil give med i dag. Det er svært at lave opsøgende salg, og det her kræver træning. Men det kan sagtens lade sig gøre. Hvor har du den her viden fra? Jamen, jeg har læst, jeg tror, mellem 100 og 150 bøger om salg og psykologi og personlig udvikling. Så har jeg haft nogle fede mentorer. Marie Kronqvist som meditationsmentor. Christian Kurt Nielsen, som er administrerende direktør for Mercurio Udvalg. Jan Christiansen var jeg i et mentorship i 100 dage om udelukkende bevidsthedstræning. Og det har også givet mig rigtig meget, hvad kan man sige, juice på. Hvad er det? Hvordan reagerer mennesker, og hvordan skal vi iagttage os selv, når det er, vi gør noget? Og ligesom det, der har gjort, at jeg synes, at den sværeste del af salget med booking, som alle virksomheder har problemer med, er noget, som jeg vil gøre en forskel i, og ligesom genopleve i dansk erhvervsliv. Og husk, dit liv er din historie. Så hvorfor ikke fortælle den bedste historie, du kan? Præcis. Tak for det. Tak.